sætter den anden i, eller kommer til at hoppe, så har man tabt. Man må ikke hoppe, man må ikke bevæge sig, man skal stå stille. Godt, vi kører bare igen, Mik. Nu skal man bruge sin dårlige hånd. Så hvis man er højre hånd, så bruger man venstre. Hvis man er venstre, så bruger man højre hånd. Yes. Skide godt. Ja. Vi prøver bare igen. Nu har man fat med begge hænder, står stadigvæk på et ben. Begge hænder.